Vi har ikke adgang til din Twitter. Jeg er fucking Twitter, helt ærlig. Fuck Twitter. Jeg fucking hader Twitter. Ja. Twitter er skold. Det gør også. Min PC er faktisk lidt buggy i dag. Så hvis du kigger... Ja, det kan du ikke se, men det er sådan... Mit baggrundsbillede fungerer ikke, og... Det kan godt være, jeg skal genstart. Ja. Yes. Så det gør jeg lige. Jeg kan tage lige streamen, og så genstarter min PC. Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, jeg gør. Come in! It's the game with the cubs. It's the game with the cubs. Bub, baby, dee. Yeah. It's the game with the cub. Åh, oh, installer. Installer. Ved du, der er åndssvagt, det er, at tempo af tidsmænden i Terraria, der er kun 85% af mennesker, der har den. Ja. Yeah. Så 15% af mennesker ikke engang har spillet Terraria, lige med de har spillet. Ja. Yeah. Det skal ikke. Det har også været på tilbud rigtig mange gange. Så hvert udsalg, der koster det 5 euro. Ja. Yeah. Og den der shiny, som betyder, at du miner dine første år, det er der kun 77, der har. Eller 78, der har. Ja. Yeah. Det betyder, det giver bare endnu mindre mening. Det betyder, at sådan 22% af folk, der ikke engang har begyndt at mine endnu. Ja. Det skal ikke. Og der er også kun så få mennesker, der har spillet igennem den første dag. Hvad med dovent? Ja. Har du spillet Cuphead før egentlig? Nej. Nå. No. Jeg har set spillet. Det skal ikke. Har du spillet Contra? Hvad? Contra. Nej. Det er sådan et andet spil, der ligner rigtig meget. Okay. Alligator. See you later, alligator. Har du så prøvet at prutte så højt, at folk i mikrofonen kan høre det? Det tror jeg faktisk, jeg har. Det er fucking sandsynligt. Så jeg ved ikke, om du har sådan lagt mærke til det, men sådan nogle gange, når vi er et hårdt spids i mig, så kommer jeg til at prutte, og så er det bare virkelig højt. Og så hører alle det, og så kommer Nora sådan over sådan, hvorfor fuck prutter du det så højt? Jeg ved ikke, om du har været det der. Jeg må gerne sige noget, fordi episoden er ikke startet endnu. Hvad? Har vi dropped frames? Hvad fanden er det for nogle frames? Nå, det er fordi vi downloader ting. Så dropper vi frames, men det er lige meget, fordi streamen er begyndt endnu. Eller sådan rigtigt. Jeg skal prøve at sige noget. Hallo? Nå, jo. Sådan der. Okay, prøv at sige noget igen. Prøv at sige noget. Hallo? Det er fantastisk. Ah! Prøv at sige sådan. Ah! Det er
mageløst. Det er bare fordi sådan jeg skulle teste dem, fordi jeg har en kompressor på, så vi, når vi skriger, så skriger vi ikke så højt. Ja. Dan Harmon is a guest on the show at the show. His name is Chris Grumps. Jeg ser rigtig mange Game Grumps, det vil jeg kunne blive lagt meget til. Hvad har jeg fået af chatbeskeder? Nå, det var sidste gang vi optog. Kan du huske det? Ja, det kan du ikke, fordi du så det ikke, men det var sådan... Sidste gang vi optog, der var en, der spurgte, om vi skulle spille, og så var jeg sådan, ej, jeg kan ikke, sorry. Det kan jeg ikke huske. Ja, jeg ved ikke, om du I kunne se det. Det var sådan, jeg kunne huske, at Steam Overlade kom op, hvor der var sådan, Krys, vil spille med, eller sådan noget. Ved du hvad? Hvad? Men like noget. Jeg skal sige noget med, jeg synes vi skal gemme det til episoden, fordi det er faktisk et rimelig godt samtale emne. Hvilken en? Det finder du ud af. Okay. Sorry. Jeg ved ikke, jeg sad bare lige, jeg ved det ikke. Split half passed out her. Jeg ved ikke, hvad det vil sige. Ja. Jeg glæder mig til, at vi skal spille Cuphead, fordi Cuphead er faktisk meget sjovt. Ja. Få en rang i S. Eller få en rang i C eller noget. Jeg har en ven, ikke? Aha. Som sådan han har sådan, han bruger sådan et program, sådan, så det ligner han har alle achievements. Så der står sådan han har fucking 6. oktober, så har han fået 38 achievements, og så er det bare sådan dude. Du, altså, you're not fooling anyone, brother. Brødde. Brødde. Brød. Og kiks. Hvad tænkte på Hulk Hogan, når han sad fast i et vaskemaskine? Hvad er det med det? Den, help me, step water. Ja. Yeah. Water, help me, I'm stuck. Water. Water. Jeg har hovedet gange til hele tiden. Water. Hvad sker der her? Sims. Nå, halløj, Simon. Simon, han er i chatten. Han siger halløj. Virkelig chat. Vi streamer. Men episoden er ikke begyndt. Altså, sådan, det her det kommer ikke på YouTube. Nå, chat der. Nå, det forstår jeg. Ja. Det kan godt være, hvis chatten bliver aktiv i dag, så så fordi kan du huske dengang, vi aftalte sådan, sådan, hvis folk de chatter, så venter vi med at tale om det til episoden er afsluttet. Fordi ellers så er der sådan stress på. Ja, det tror jeg også, vi gør her. Fordi det er svært at sådan gøre sådan. Han siger, han er ved at lave pandekager. Gamer. Sygt gamer. Ja. Yeah. Gaming. Mit navn, det er ikke Peter. Du skal ikke tro, at mit navn er Peter. Det er meget...
I Vietnam er der folk, der godt kan lide ris. Det kan jeg også. Ris smager godt. I Vietnam gemmer de sig i træerne. Fedt. Hey, vil du have noget sjov? Ja. I Mega Man, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad fuck der er for en. Men der er en boss, der hedder Napalm Man. Og det er sjovt, fordi at hans bane, det er sådan Vietnam. Så det er sådan... Det ved jeg ikke. Jeg tænker sådan, det ville nok være lidt offensive i dag. Men det er sjovt, at sådan... Fordi spillet går ud i sådan 80'erne. Så folk var bare sådan ligeglade. Whatever. Altså, det gik sgu god mening, det er Napalm Man. Hvad fanden, altså, hvad er det første, du tænker på, når du tænker Napalm? Altså, det er Vietnam. Hvad fanden, altså... Ikke? Det ved jeg egentlig. Simon ønsker pandekager, siger han, og han siger, det er derfor, han er kraftig. Fedt. Og han siger, at han elsker lugten af napalm om morgenen. Men er det ikke også, er den quote ikke også fra en eller anden film om Vietnam? Vietnam? Det kan godt være. Vietnam, det er, når folk i Vietnam, de er fucking mærkelige. Vietnam. Det er sådan specialklassen i Vietnam. Vietnam. Ja. Yeah. Danamen is a guest on the show, and the show is new. Is a guest of course. Sigma. Hvad? Sigma. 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 Ligesom det folk siger Sigma male. Ja. Det blev en meme. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde, sigma. Det betyder, at man er ikke en beta-male, man er ikke en alfa-male, man er sådan i midten mellem, så er man en sigma-male. Jeg troede, at det, jeg læste, det betyder, at man ikke snakker med kvinder, og kun snakker med mænd. Okay, men det er jo bare sådan noget mærkeligt noget. Altså, det er sådan noget incel-bullshit. Alt det der alfa, sigma... beta, male, noget, det er fucking sick, fucking incel bullshit. Simon, han siger, han elsker Irish coffee. Der må jeg sige, det gør jeg også. Jeg har lige smagt det, men det smager nok godt. Eller jeg tror, jeg har smagt det. Ingen gang. Er du klar, Enzo? Fuck, min kvalitet er en lort. Dit hvad? På min iPad. Min iPads kvalitet er rå. På det så tage billeder, når der står noget, men jeg kan ikke læse det, fordi kvaliteten er så dårlig. Simon, han spørger, om han må join med ind. Så det kan han godt, hvis han vil, måske. Men, man er jo ikke, det ved jeg ikke. Altså, så er der sådan noget med, at vi skal aftale før, ja. Altså, jeg synes, nu har vi lige planlagt, at det skulle være sådan. Ja, okay, det var spændigt nok. Så næste gang. Ja, næste gang. Så, nu downloader jeg. Er du klar? Ja. Så inviterer jeg dig til, det er højt. Cuphead and East Palmok, man. Er du inde på Steam? Ja. When they came. Holy, hvad? Kan man ikke skrue noget for det her lort? Det er skidehøj. Prøv at sige noget. Hej. Det er perfekt. Jo.
så starter vi 3. Nej, nej, vi skal lige fucking... vi sletter en eller anden weird ass fil. Shift. Shift. Er det meningen, at spillet skal ligne lort? Ja, det er meningen. Det er sådan noget retro noget. Okay, vi starter 3 nu. Halløj, folkens. I dag skal vi spille Cuphead. Enzo, hvad er din politiske holdning til Cuphead? Det ved jeg ikke. Det kopper. Oh fuck shit. Okay. Jeg kom til at sådan gå ud af lige et sekund. Jeg ved ikke, det er kopper. Ja, fuck historien, den er fucking kedelig. Åh, de wrestler med djævlen. De gambler med djævlen, ham der den lækre dude, der er alle ved i seng med. Ja. Og nu skal de, tror nok, ud og myrde folk. Ja, åh, se hvor de løber, de er så triste. De løber triste, fordi djævlen gad ikke knippe. Okay, åh, kan jeg join ind også? Prøv at være noget, bevæger du dig? Jeg kan ikke bevæge mig, eller hvordan bevæger man sig? Prøv at se den. Jeg ved ikke, om jeg skal gøre sådan tutorialen selv, eller hvad jeg skal. Kan man ikke? Hvordan fuck får jeg endnu en spiller mig? Pause episoden. Then hold escape to control emote section. Kan jeg gøre det så? Hvad? Nå, hvad? Så hold escape key to control remote session. Nej. Nej, du har ikke adgang for helvede. Okay. Sådan der. Når du tager stor gang, du kan du tage stor. Bruger jeg pupiltasterne eller? Det tror jeg. Kan du sådan prøv at trykke på et eller andet. Pizza-stopper. Der bliver SD noget. Okay, jeg kan bruge de... Prøv at, hvordan fuck får man to spillere med i det her bullshit? Hvorfor testede det ikke, før vi begyndte at streame? Det ved jeg ikke, min fine ven. Min frækket. Motherfucker. Prøv lige vent. Skal du have fucking to controller, for at vi fucking kan spille sammen? Skud, skud, jeg tager. Ej, ikke noget. Det var sjovt, hvis vi fik Simon til at redigere sådan, så det lignede du mig ved, men det var du faktisk ikke. så faker vi det bare. Prøv lige vent. Slag den her. Hvad hvis vi gør sådan her? Vælger... Kopmand. Kophoved og kophand. Kopmand. Fucking trykker så hurtigt jeg kan, mand. Okay, er klar? Det er så godt, det er automatisk. Nu er jeg der i stedet for en blå mand. Ja, men jeg ved ikke om nu jeg har valgt den blå mand, så kan du komme med eller sådan noget. Hvorfor skal det være så kompliceret at få en uden spiller med? Du skulle da skide i det her. Prøv lige vent. Tastatur. Shit. Shit. Racer. Move and access on the controller. Hvordan gør man... Prøv lige vent. Hvad hvis jeg... Hvad? Den siger det der hold escape key to control remote session, men jamen tror jeg ikke, jeg skal ved. Er det ikke bare sådan noget Steam noget? Jamen det Steam siger, men jeg ved ikke, om jeg skal gøre det. Steam ved ikke bedre. Du skal ikke lytte til Steam, han sælger der stoffer. Steam sælger der stoffer, når du ikke. Ja. Nu sidder jeg bare med min dose olivener. Fedt. Okay, hvad hvis du trykker her? Det er sådan der fucking luksusoliv, når det hele jeg sidder med. En dose luksusoliv. Nå sådan. Okay. Så gør vi det. Så gør vi det. Så er du... Okay. Hvorfor er jeg kun 1 HP?
Hvorfor du kun har 1 HP? Ja. Fordi du er gay. Okay. Velkommen tilbage. Og vi har lige fundet ud af, hvordan fuck vi gør, vi får det til at fungere. Okay. Er du for klar til tutorialen? Jo, spillet lagger en lille smule for mig, tror jeg nok. Ja. Fordi for helvede. Så gør vi det sådan her. Quality fat. Det er balanced. Automatisk. Og det der hole escape key, den bliver ved at komme op til. Den dækker bare noget af skærmen. Jamen, kan du ikke få det væk? Nej. Det kan du sgu godt få. Jeg ved egentlig ikke. Prøv at tage på hole escape key, så. Eller klik på skærmen eller sådan noget, sådan noget. Okay, det kan jeg ikke. Klik på skærmen. Det den så sagde, det var stop streaming eller change key binding. Nå. Nu fylder den mere skærmen. Så det ved jeg ikke. Er der ikke en måde, du kan få den væk på? Det tror jeg ikke. Nå. Men nu fylder den mere skærmen. Kan du ikke få det til, sådan var før, sådan den fylder? Det ved jeg ikke. Det mindste den kan. Nå, nu kommer jeg til at for helvede. Okay, hvorfor er Steam så også? Jeg kommer til at... Jamen, det er fordi, jeg prøver at sørge for, det ikke er der fremme, men på grund af, at Steam skal være til en fucking... Ej, se, vi er her. Husk nu, vi er jo her. Husk nu, du bruger Steam jo. Den bruger jeg ved, står der ikke, hvordan du får den der besked væk? Nej, den siger bare, enten skal du ændre din keybindings, eller så skal du gå ud af spillet. Ja, okay. Nu er den der ikke længere. Okay, nu fedt. Nu kommer den tilbage. Bøh, så fucking Steam kommer tilbage igen. Tror, det er lige meget. Det er lige meget. Okay, er du klar, altså? Ja. Yeah. Okay, og... Fucking, vi reagerer nogle indstillinger. Okay, nu er vi ready. Er der meningen, der ikke er, meningen, der ikke er lyd på, når man skyder? Ja. Ja, det er der, ikke? Ja. Der er lyd, det er bare mega lavt. Okay. Enzo. Kan du godt se, jeg allerede bød en de der game testers. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Der var jo den der meme der med... Åh nej, fuck. De her controls er røv. Men der var den der meme med... Åh... Dem i... Det var jo et tidspunkt game tester, de kunne ikke engang komme igennem det. Ja, dem der er sådan nogle anmeldere eller sådan noget. De kunne ikke engang komme igennem tutorialen. Jeg forstår ikke. Hvorfor fuck? Okay, jeg lå bare sådan her. Fuck, whatever. Og det er bare virkelig bevis på, hvad fucked vi mennesker er. Altså, du skal tænke på det. Det er de mænd. Knippe de numsehullet, okay. Og ellers så den får du, fordi at du er ny, så du skal skyde den der skive. Fordi den, jeg skal lige huske controlsen, de er sådan mega gay. Ja. Både, så skal du sådan stå her. Og så skal du skyde op på den der. Ja, for helvede. Med set, tror jeg det er. Fordi controlsen er sådan lidt homogæt, jeg spiller her. Ja. Det er sådan skabt til en controller. Let's go! Fordi det på tastatur er controlsene ufattelig underlige. Okay. Fedt. Du skal hoppe ind i dem her, og så tryk... og så hop igen, når du rammer den. Og så kan du hoppe på den næste... Og så kan du hoppe på den næste... Og det er fucking episk. Kan du gøre det en køre? Let's go, man. Det er fucking gamer, det der. Åh, så skal jeg komme derop, okay. Og det skal du også. Det var det, jeg skulle. Nu skulle du gå derhen. Nå, på den måde. Så fucking smart. Så siger han, thank you! Et spil, det lagger en lille smule, og controlsen er sådan lidt homogæ. Ellers kan du huske, da vi ikke optog endnu, og så var der så snakkede vi om Vietnam. Og så var jeg sådan, haha, weird num, eller sådan noget. Jeg kan virkelig ikke. Kan jeg godt lige ændre min controls og sådan noget? Det kan jeg, det ved jeg ikke, om det fungerer. Fordi jeg... Okay, jeg tager på options, mange tak. Bare fordi jeg kan... Nej, ind på player 2, player 2, player 2. Jeg kan virkelig ikke lige at shift, det er det, man skal bruge til at lade det. Nej, play it. Jeg vil hellere have det på en anden knap. Jeg tror også lige, jeg ændrede nogle controls. Og jeg ændrede dine controls, som du vil. Hvad er det? Er jeg play 1? Du play 1. Okay. Lad mig lige se.
Et dash. Det vil jeg hellere have det her. Fordi vent. Place. Sådan der. Okay, må jeg gerne... Jeg tror ikke også på min tastatur, kom nu! Nej, ikke sæt din fucking hund. Må jeg ikke bruge den her knap? Bøh. Der står, hvis det, hvis det er en modifier-knap, så skal du holde den nede i et sekund. Altså control eller sådan noget. Ja, det ved jeg godt, jeg bruger bare den der siden af set. Nå, den der, den der mærkelige en. Ja. Fordi det vil være mere behageligt, fordi så kan jeg have mine fingre på den der, og ikke have det på shift, så jeg skal bevæge fingrene helt vildt. Nå. Det er den alt for homogen til at forstå. Prøv at trykke den to gange. Fordi det er, at jeg tror, det er sådan noget mærkeligt noget, hvor den skal trykkes to gange. Jeg tror ikke, jeg har 5 billioner gange. Nå. Men når den siger det, så får jeg sådan et internetsymbol. Okay. Nej, det er bare fordi, jeg er lækker. Fedt. Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt en... Fordi jeg skal bevæge fingrene mega meget, og det er sådan mega tændende sted. Okay, ved jeg, så gør jeg det her måske. Put den på V sted for. Fordi nu må jeg ikke bruge den der, der er gerne med her. Så bruger jeg bare den der næstbedst. Ja. Sådan der. Og så vil jeg også gerne lige ende med. Det er fucking gay egentlig, at man er nødt til at gøre det der. Ja. Yeah. Bare kan putte den på den der, fordi det vil være så dejligt, fordi så kan jeg have 4 fingre på det, og så kan jeg styre, hvilken, hvordan jeg vil hoppe. Nej, det er jo bare alt for simpelt. Og så... Y, det skal være... Switch weapon. Yes. Jeg vil gerne have de der, du går der større ind eller mindre ind. Det vil være mega dejligt. Wow, hvad sker der nu? Det ved jeg ikke, det vil jeg ikke give. Nå, okay. Nå, okay. Vi er tilbage. Vi ændrer lige nogle controls. Bum. Hvad han er for en? Jeg tror, han er en æble. Nu giver han også nogle mindre. Fuck, hvor fedt. Og vi skulle ikke engang slutte, han stiller. Nej, det skulle vi ikke engang. Han, vi gik bare op til en mand, og så giver han os mindre. Vil du klare en boss først, eller vil du ind i shoppen for at bruge penge? Jeg ved ikke om på grund af, at jeg spiller med dig, om min kvalitet bare bliver endnu værre. Eller om det bare skal være så skønt. Nej, spillet har sådan et filter på, så det ligner sådan en sådan 40 tegnefilm. Det ved jeg bare ikke, om spillet det jeg gør, det er at være sådan en long range with below average damage, no aiming required. Shotgun, den der fucking gamer. Ikke så hit. Hvad? Hvor fanden? Den her? Jeg tager lige min bluse af, fordi jeg fucking sveder. Den her, altså den her sprit. Stadigvæk den der sprit her. Bue. Hvad? Er det den her sprit, du købt? Ja, sprit, den er fucking god. Jeg køber den. Fedt. Så kan du gå ud med... Ja. Fedt. Hvad hedder det? Jeg havde ikke med at putte det på den der. Der spiller det sådan lidt homogen. Ja, så skal vi equip dem. Er du klar? Så skal vi... Gå herind og equip dem på... Din nummer 2 våben. Okay. Fedt. Okay, er klar til den første boss? Boss? Allerede? Ja! Ja, der er kun bosser i det her spil. Nå. Der er ikke nogen normale baner. Nu er det tid til at smække noget nummer til. Hvordan hopper man? Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Det ved jeg ikke! Det var nok på se... okay, sådan der. Okay. Jeg lader mig ikke hoppe. Du skulle godt hoppe. Du hoppede lige. Det ved jeg godt, men jeg ved ikke hvorfor... Jeg kan ikke hoppe i det her spil her, det giver mig ikke lov til en skid. Okay. Lagger jeg også af helvedes det? Ja. Ej, men jeg lagger, jeg kan ikke se noget. Skal jeg spille A Way Out i stedet for? Det er old reliable. A Way Out.
Jeg tror ikke, jeg kan spille den her, fordi at det lagger super meget på min stream. Ja. Jamen, skal vi så spille Way Out, eller? Måske, fordi jeg kan ikke... Ja, det kan man ikke spille. Det kan jeg ikke spille, det her, fordi at det lagger så meget, at... Okay. Er det et spil, hvor der ikke burde være et eneste lag? Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er det spil, hvor det skal være 100% smooth. Mit spil hver sekund, så lagger det. Ja. Okay, så skifter vi over til A Way Out. Hvor, det er fucking homogæge. Hvorfor altid streamer? Har jeg afinstalleret det? Hvorfor fanden har jeg afinstalleret det? Det ved jeg egentlig ikke. Sgu det irriterende. Hvor mange gigabyte er det? Okay, det er 20 gigabyte. Ved du hvad? Jeg ringer tilbage, når jeg har downloadet det. Ingen. Altså. Ja. Fedt.